efter ikke at få nogen kontrakt i FC Midtjylland, så tænkte jeg, jeg prøver lykken nede sydpå. Jeg havde 2 år dernede, fra ja, de 2-17 år dernede på deres ligahold. Altså jeg lærte jo at være en del af et elitemiljø, og så lærte jeg at leve sundt og spise sundt, og jeg lærte at bo selv faktisk også. Det modnede mig rigtig meget at være dernede i 2 år. Altså det var et helt andet setup dernede jo. Det var jo altså jeg boede lige ved siden af, hvor jeg spillede fodbold, og jeg gik i skole lige ved siden af, så det hele det var centreret omkring fodbold faktisk. Og jeg stod op og spillede fodbold, så gik jeg i skole, så spillede jeg fodbold, og så spiste jeg en masse mad om aftenen, så gik jeg i seng. Det var sådan bare døgnrytmen. Altså, der var ikke rigtig tid til at reflektere over noget. Det var bare fodbold, fodbold, fodbold. En af grundene til, at jeg valgte at smutte tilbage igen til Herning, det var jo fordi, at jeg blev lidt træt af den der evindelige fodboldsnak og evindelige bare fodbold hele tiden. Altså, det er sgu en fed sport, jeg kan super godt lide det, men der må også godt være lidt andet. Og altså, man havde jo ikke rigtig noget socialt liv dernede, vil jeg sige. Futurelandsholdet, det er jo for unge spillere, som er udviklet en lille smule senere end andre spillere. Så ham, den store boksangriber, han er ikke med, men de lidt mindre angriber med, og de lidt mindre forsvarsspillere, som jeg var med, og får en chance for at spille under DBU-forhold i en miniturnering i Belgien som U16-spiller. Altså det var da den fedeste oplevelse nogensinde. Altså virkelig. Det var kæmpestor, og vi rejste i fly til Belgien, og vi blev på hotellet, og vi spillede nogle sindssyge kampe. Vi spillede sammen med Carlo Holse fra FCK, og Magnus Andersen fra Nordsjælland. Så det er jo, altså, det er jo helt vanvittigt, det jeg har oplevet der. Det var næsten helt svært at forestille sig. Altså, jeg var ret ung, da jeg smuttede fra Fremad første gang. Og jeg vil egentlig sige, at jeg lidt genopdagede klubben, da jeg kom hjem igen. Jeg lærte blandt andet den fantastiske seniorafdeling at kende, og bare sådan det generelle liv og sådan noget herude, fandt jeg ud af bare mega fantastisk. I min første tid på U19, der var det jo altså helt klart det sociale, der var i fokus for mig. Altså, jeg spillede jo lidt mere fodbold bare for at komme ud og være sammen med nogle venner, og stadig holde det der fodbold ved lige. Men jeg synes, det var lidt svært lige at gå fra at spille elite fodbold og så komme ned og spille lidt lavere niveau. Det synes jeg faktisk var lidt halvsvært at ligesom gå det der skridt tilbage igen. Det synes jeg var sådan en lille smule svært faktisk. Men det er jo noget, man skal vente til. Alle forandringer skal man jo vente sig til. Jeg synes, det fungerede godt. Da jeg blev senior, så var der jo mange, der lige var rykket videre, og vi skulle lidt til at samle et nyt hold, kan man næsten godt sige. Nogle stykker, der var skiftet videre for at spille højere niveau og for at uddanne sig. Så det var sådan, det var meget også unge spillere, der faktisk skulle op og være en del af holdet. Som, altså, vi lærte jo hurtigt at tage ansvar, og vi lærte hurtigt ligesom at det var os, der skulle være med til at gå forrest. Og det var jo en mega god lærestreg. Den lidt berømte sæson, vi spillede sidste år, startede ud med at være en kamp for at etablere os som hold i Jyllandsserien. Men endte jo nærmest euforisk. Det startede med at gå lidt op og ned, og vi spillede nogle lidt skøre kampe med 3-3 og en masse mål i begge ender og sådan noget. Og så lige pludselig så fik vi faktisk godt styr på det, og spillede blandt andet nogle rigtig gode kampe havde på Kunsten ude foran Fremad, hvor vi virkelig fulgte os ud som hold. Og så kulminerede det hele jo bare nede i Kolding, hvor vi vandt 5-2 over Sønderborg. Så var jo en fantastisk. Inden der tænkte jeg, okay, det bliver en svær kamp. Vi kommer til at stå lavt, og vi kommer til at møde nogle spillere, der træner en 3-4 gange i ugen, og som har fuldtidstræner. Det skal nok blive svært. Men så synes jeg egentlig, at vi kom rigtig godt i gang med kampen. Og vi byggede ligesom os selv mere og mere op, og vi endte jo med at styre kampen, vil jeg sige. Og spillede måske den bedste kamp, vi spillede hele det år der. Så det var fantastisk at være en del af. Også så mange mennesker der var, og Svend Lund løbe, altså helt vanvittigt. Det var sindssygt. Jeg er ikke overrasket over niveauet, fordi vi havde snakket meget om, at vi skulle være klar til et helt andet niveau og en helt anden liga.
Så jeg synes, vi har været gode til at tilpasse os her i starten. Vi har måske lidt mere bare været med her i de første kampe, og nu arbejder vi så lidt mere på at spille en større rolle i de kampe, vi er med i. Er ham for Vardø, han var godt nok lidt af en trold. Han var kæmpe stor. Han er måske den største spiller, jeg nogensinde har spillet over for. Man går og kigger lidt, og så, ja, så på et tidspunkt, så var man jo bare skrald ind i ham til at starte med og se, hvordan han reagerer. Jeg fik det også, altså, jeg fik da nogle knups af ham, det skal jeg være ærlig at sige. Og jeg prøvede jo bare at give så meget igen, som jeg kunne. Jeg synes faktisk, jeg slap ganske godt fra det. Altså, vi har da fået en helt fantastisk start, som jeg ikke tror, der er nogen, der havde regnet med overhovedet. Altså, der er blandt andet en tidligere fremadspiller, der har været 500 kroner med sin træner på, om vi ville få 10 point. Det har vi jo allerede fået nu, så